Vi er gruppe 3D, bestående af Sofie, Nicoline, Joachim og Kasper. Som I kan se, er vi kun 3 til stede i dag, da vi har sendt Nicoline på undersøgelse af det tyrkiske marked for at finde inspiration til fremadrettede projekter. Vi har om landene USA, Norge og Sverige. Vi har valgt at fokusere på fodboldmarkedet, altså elitefodbold. Vi vil fremadrettet slå Norge og Sverige sammen, da deres strukturer ligner utrolig meget hinanden. Vi er altså konsulenter fra Norden, der skal skabe en attraktiv liga, både i Sverige og Norge, med noget inspiration fra MLS, som kører med et slutspil. I denne video vil vi komme ind på følgende punkter: ligastruktur i USA og Norden, en sammenligning samt forskel mellem ligaerne, en opsummering og en perspektivering. Fodboldsystemet i Sverige er bygget op således, at Allsvenskan er den bedste række. Derefter kommer Superettan, og under her første division og anden division. Ligaen er bygget op således, at de 2 nederste hold rykker direkte ned, mens det 3. dårligste hold møder det 3. bedste hold for Superettan i 2 kvalkampe om at rykke op eller blive i ligaen. Strukturen er den samme i Norge i forhold til den bedste række, mens at selve fodboldsystemet er lidt anderledes. Her er det Tippeligaen, som er den bedste række, mens første division kommer efter, og derefter anden division. Fodboldsystemet i USA er en del anderledes i forhold til Norden. I USA er den bedste række Major Soccer League, hvorefter der kommer North American Soccer League og til sidst United Soccer League. MLS eller Major Soccer League er delt op i øst og vest, hvor at man spiller på tværs af de 2 rækker. Det betyder, at man spiller 34 kampe i grundspillet. Efter grundspillet overgår man til slutspillet. Her mødes nummer 4 og nummer 5 fra vest mod hinanden, og nummer 4 og nummer 5 fra øst mod hinanden. Dette er 8-delsfinalerne i slutspillet. Vinderne af 8-delsfinalerne går så videre til kvartfinalerne, hvor 1. til 3. pladsen indtræder. Nummer 1 fra grundspillet møder så vinderne af 8-delsfinalen, mens 2. og 3. pladsen fra grundspillet møder hinanden. Disse kampe bliver spillet over 2 kampe. Vinderne af kampene går derefter videre til semifinalen, som også bliver spillet over 2 kampe. Til sidst vil man have et hold fra øst og et hold fra vest i en finalekamp, som spilles over 1 kamp. Denne kamp vil blive spillet på et neutralt stadion for at gøre det så lige for alle. Nu vil vi komme ind på sammenligninger og forskelle. Sammenligningerne mellem MLS og Norden er ganske få. Reelt set er det kun, at der er en samlet vinder i begge rækker, samtidig med at de spiller under de samme spilleregler. Nu vil jeg komme ind på lidt forskel mellem USA og Norden. Vi starter med USA. I USA spiller de efter nogle regler, hvor de har et fast lønloft. Det vil sige, at spillerne i truppen må ikke tjene mere end $436.000, dog med undtagelse af 3 spillere, som alle klubber må have, der ligger over dette niveau. Derudover spiller USA i en lukket liga, det vil sige, at man kan hverken rykke op eller rykke ned. USA har det, vi kalder fælles sponsorer, altså at ligaen har nogle sponsorer, som derefter deler ud til de forskellige klubber. Generelt i USA kører man ikke med det, der hedder Twin Track. Twin Track, det betyder, at man fokuserer både på eliten og på bredden. I USA er det mest på eliten, det vil sige, at man kan ikke bare gå til en tilfældig klub og starte op som ung. Man skal faktisk vente indtil man kommer i high school. Når man så har gået i high school og eller på college, kan man indgå i draften. Draften er den måde, man kommer ind i ligaen. Det vil sige, at draften gør det mere til en lige liga, fordi at det dårligste hold fra året før får det bedste draft pick, altså den bedste spiller.
Modsat Norden kan man altså ikke selv vælge, hvilken klub man vil spille i. Sidst, men ikke mindst, har MLS også det, vi kalder et slutspil. Et slutspil, som vi tidligere har været inde på, er de 5 bedste fra hver konference, der går videre til et slutspil, som ender ud med, at den, der vinder slutspillet, reelt set vinder MLS. Nu vil vi fokusere på forskellen mellem USA og Norden, set fra Nordens synsvinkel. Ligaerne i Norden er åbne ligaer, hvilket blandt andet kan ses ved, at man kan rykke op og ned. Derudover skal klubberne i Norden selv sørge for egne sponsorer. Som en tredje forskel, der benytter man Twin Track i Norden. Det betyder, at man både fokuserer på eliteholdene, men også på bredden. Slutligt så må spillerne selv bestemme, hvor de vil spille henne, og de er derfor ikke tvunget til at spille for en bestemt klub, hvis de ikke ønsker det. For en god ordens skyld er der her en opsummering på forskelle og ligheder. Hvis man kigger på fordelene i forhold til selve MLS-ligaen, prøver de at gøre det til en lige liga ved, at de dårlige hold får bedst draft picks. Derudover prøver ligaen også at holde det samlet ved at have et lønloft. Slutspillet i USA gør det mere attraktivt for fansene at se kampene i slutspillet, da det her vil tiltrække flere fans til stadions. Ligaen bliver mere attraktiv i forhold til fansene/seerne, hvis man indfører slutspil i de nordiske ligaer. I den nuværende struktur i de nordiske ligaer kan man midt på sæsonen risikere, at et eller flere hold står i den situation, at de hverken kan nå at blive mestre eller rykke ned. Derfor vil det være attraktivt at indføre slutspil i Norden, da de 6 bedste i ligaerne kæmper om at vinde i slutspillet. Ud fra vores rapport kan vi derfor konkludere, at et slutspil vil gøre de nordiske ligaer mere attraktive. Her skal det dog pointeres, at de nordiske ligaer ikke skal anvende lønloft og draft picks, da disse 2 elementer vil stride mod den generelle nordiske kultur, hvor Twin Track er meget udbredt. Som en lille afrunding vil vi lave en perspektivering. Nogle af de problemer, som slutspillet i de nordiske ligaer kan medføre, er, at fanklubberne vil boykotte ligaen. Det har man blandt andet set i Danmark, hvor slutspillet er indført fra sæsonen 16 og 17. Dog forventer vi ud fra vores rapport, at det vil have stor succes. Det er set ud fra primært MLS, men også Belgien, som har slutspil, og som har haft stor succes sportsligt, økonomisk og tilskuermæssigt. Tak for jeres opmærksomhed. Vi håber, I fik noget ud af det.